Okay, er du klar? Ja, jeg ligger lidt her. Er du klar nu? Okay. Sommerferie, vi danser derhjemme. Skolen er slået i stykker. Derfor er det så vigtigt, du ikke må glemme at gå på noget, der rykker. For eksempel bygge en raket, eller slås med en mumie. Bestige det allerhøjeste hus. Som du finder et underligt dyr, til bad og brus. Sæt til siden vand og bygge en konservativ. Den igen, den ligger her. Med bunden hvis du kan. Og helt konservativ, synes der er et skæg. CBS, den du kan se, der er meget skal noget, så skolen starter i august. Jeg er så sikker på, at vi selvfølgelig vil være på deres post. Jeg er sikker på, at vi selvfølgelig vil være på deres post. Mor, vi kan selvfølgelig til intro.